Hej med jer og velkommen til den her video. Lige nu der er jeg på Mallorca her i sommerferien med min familie. Vi ankom i forgårs, og så i går brugte vi bare dagen på at slappe af og få noget sol. Men i dag skal der ske noget rigtig spændende. Lige nu der er klokken 7:14. Vi er stået tidligt op, og det er fordi jeg skal ud og cykle en tur. Jeg har lejet en cykel, så det glæder jeg mig mega meget til. Det gjorde jeg også sidste år med min far og min søster. I dag der skal jeg bare gøre det selv. Pointen er bare, at jeg skal ud og cykle i dag. Vejret passer mega godt til det. Sidste år var det alt for varmt til at cykle i. I år er det lidt bedre. Nu vil jeg lige tage en morgendukkert med min mor, og så skal vi i gang med dagen. Og så skal vi køre en lille times tid faktisk, for at komme op til det sted, hvor jeg godt vil cykle, og der hvor jeg har lavet cykel. Men nu vil jeg lige hoppe i poolen, få mig lige en opfrisker. Jeg sidder også utroligt dårligt her. Men ja, jeg håber, I har lyst til at følge med. Jeg har lige fået spist noget morgenmad, og jeg har lige hoppet i noget tøj. Det er lidt koldt faktisk, men det passer meget godt til cykelturen. Nu vil jeg lige få pakket min taske med mit cykeltøj, og ja, det ved jeg ikke, hvad jeg skal have med. Jeg tager min drikkedunk med, cykelsko, mine bibs, cykelbriller. Jeg har faktisk også en pulsmåler, fordi jeg har taget min cykelcomputer med, som jeg fik i fødselsdagsgave af mine forældre i april, hvor jeg havde fødselsdag. Men jeg har jo ikke holderen med til den, så jeg kan ikke rigtig sætte den fast, så mega dumt. Men der er pulsmåleren med til den. Jeg er mega glad for den, og det var mega fedt, at jeg tog den med, men jeg skulle lige have taget holderen til den, så den kunne være på cyklen, fordi lige nu er den bare sådan her. Og det fungerer jo ikke så godt, kan I nok se. Den kan ikke sidde fast på min cykel sådan her jo. Den må vi nok hellere lade blive hjemme. Og så tænker jeg bare det samme med den her pulsmåler faktisk. Men mine cykelbriller, jeg kunne virkelig godt tænke mig nogle nye, men det her det er, hvad vi har lige nu. Ja, jeg ved faktisk ikke helt, om det her det var en eller anden special edition. Jeg kan ikke rigtig huske det. Jeg kan huske, det var noget med midsommer, en challenge, man skulle køre, så kunne man få noget rabat. Men jeg synes i hvert fald, den er mega flot. Meget sommerlig og mega dejlig. Tynd, kort cykeltrøje. Det sjove ved Mallorca er jo også, at det er sådan lidt en cykelø, så der ligger også Paranormal butik inde i Palma. Og er mange sådan små cykelsteder rundt omkring på øen. Min cykelhjelm fra Sweet Protection tager jeg med. Et par sokker. Nogle elektrolytter med, eller de her hedder Hydro Plus. Altså det er elektrolytter, så er der bare også koffein i, jeg er ret sikker på. Og det er med sådan en, hvilken smag er det nu der? Ananas smag, de er mega gode. Så lægger jeg bare sådan en ned i min drikkedunk. Jeg tror faktisk, at vi er ved at være klar nu, så lad os komme afsted. Vi er kommet frem til Port de Pollença, og det er her, jeg lejer cykel, og det er også her, min rute den starter. Nu er jeg klar til at komme afsted. Jeg har hoppet i tøjet og lejet cykel. Det er faktisk et ret godt sted, synes jeg, vi har lejet cykel. Det er virkelig billigt. Hvad gav vi for det i alt? 34 euros eller sådan noget i alt for en dag. Det er jo okay. Jeg har ruten herinde på Strava. Cap di Formentor hedder det. Den skulle være ret populær, den her cykelrute. Den skulle være kåret til den bedste 45-40 km rute i Europa. Et eller andet, jeg ved det ikke helt. Så den skal jeg ud af. Det kan godt være, at den bliver lidt hård. Jeg har taget mega meget solcreme på, fordi jeg prøver at undgå de der tan lines. Så det er planen med i dag. Jeg har virkelig solcreme her, og også på lårbasserne, sådan at jeg ikke får alt for meget tan line. Men lad os prøve at komme afsted. Jeg er lige kørt lidt op ad et stykke ved sådan en vej, så man kommer væk fra byen. Men lige om lidt så slutter den her vej sådan væk fra byen, og så kommer den her ligesom lidt smallere vej op til det her Formentor, eller hvad det hedder, Cap di Formentor. Jeg har lidt hovedpine i dag. Jeg er ikke sådan mega på toppen, men jeg tænker bare, at vi tager det stille og roligt. Målet med turen er nok også at få en god oplevelse. Jeg har kun én vandflaske med, men heldigvis har jeg jo min mor som supporter. Hun er ude at gå en tur og har bilen, så hun kan køre lidt rundt og mødes med mig.
Jeg skal lige have strappet mine sko en lille smule, og så er jeg ellers klar til at komme derudad sådan rigtigt. Nu tror jeg, at ruten begynder rigtigt. Altså, det er lidt hårdere, end jeg lige havde troet. Det er vitterligt sådan en bjergbestigning, det her. Men det er virkelig smukt her. Det er virkelig en sådan vild oplevelse, synes jeg. Det er selvfølgelig lidt svært at filme. For det første, fordi jeg cykler, og for det andet, fordi der kommer mange biler hele tiden, og motorcykler og andre cykler. Og så kan du måske lige vise, hvor flot der er. Øj, det er lidt skævt. Hej alle sammen. Der er sket lige noget lidt drastisk. Jeg er tilbage i bilen nu. Jeg fik det ret dårligt. Heldigvis var min mor i nærheden, så vi tog bare cyklen om bag bilen, kørte vi ned sammen og afleverede cyklen, og nu er vi på vej tilbage til der, hvor vi bor. Det gik ret hurtigt, lige pludselig fik jeg det bare ret dårligt, men jeg havde sådan set kørt hele turen ud, så jeg manglede bare turen tilbage, så jeg var i princippet lidt over halvvejs. Ja, så det er lidt øv, men jeg har jo set hele ruten, fordi jeg har kørt den ene vej ud, så jeg manglede bare den anden vej tilbage. Men jeg nåede bare ikke lige hele turen. Det er lidt øv. Jeg tror, det var en blanding af, at jeg ikke havde det godt på forhånd, og så vejret. Altså, jeg kan virkelig helt klart anbefale at tage herned og køre. Især den rute, jeg også kørte. Fremover vil jeg nok tage ned enten efteråret eller foråret, hvis det var for at cykle. Jeg er virkelig glad for, at jeg tog den her tur. Det var nok bare ikke lige den bedste dag for mig. Jeg kunne have valgt andre dage, der var bedre, hvor jeg har haft det lidt bedre. Jeg håber, at den her video den er blevet okay, selvom at, det var lidt svært at filme. Man skal tage hensyn til både bilerne og de andre cyklister. Og også vejen i sig selv er jo noget, man skal passe lidt på med. Men jeg glæder mig i hvert fald selv til at se de videoer, jeg har taget, og til at redigere den her video. Og jeg håber, at den har været mega sjov at se med i. Og I måske er blevet inspireret til at tage en cykeltur på Mallorca eller noget lignende. Jeg kan i hvert fald helt klart anbefale det. Mega fed oplevelse. Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det er jeg rigtig glad for, og jeg håber, I har kunnet lide den. Og så tænker jeg, at vi ses snart. Jeg har i hvert fald planer om at filme en lille video mere fra Mallorca, som ikke er lige så... Den her, den skulle jo mest bare handle om min cykeltur. Jeg tænkte bare, at jeg vil lave en video, hvor jeg filmer lidt af hvert fra, hvad vi går og laver her på Mallorca. Her var min cykeltur, og så ses vi snart igen. Tak fordi I så med. Hej hej!